Velkommen til Mallorca. Jeg kører til President Blanes og står i en rigtig hyggelig organisation, som hedder Vodamar. Det er oprindeligt bygget omkring 90 og står rigtig flot. Men lad os prøve at gå indenfor. Her har man parkering, og så har man faktisk en ekstra parkering lidt længere ned ad vejen også til gæster. Men der er både garage og plads til bilen. Her bliver vi mødt af en rigtig fin gang. Det er lidt ærgerligt, at det er en smule overskyet i dag, men vi bliver nødt til det bedste først jo. Her bliver vi mødt af en 180 graders panorama havudsigt, som er fuldstændig exceptionel. Det er ærgerligt, at det er lidt overskyet i dag, men det, som er ret specielt ved det her rækkehus på President Blanes, er, at man normalt har meget larm på motorvejen, men det er et enormt populært område, så man skal op i en prisklasse, som er meget, meget højt for at slippe for larmen. Her har vi godt nok noget byggeri gående, men det er jo ikke for evigt. Men man kan absolut ikke høre motorvejen. Meget, meget specielt. Der er ekstremt kort afstand til Palme, og man kan selvfølgelig køre ned til Portals havnen, som de fleste kender på 3 minutter i bil. En dejlig overdækket terrasse, plads til et stort bord. Du har selvfølgelig altid plads til minimum 8-10 gæster, så det vil man selvfølgelig også få. Og så laver vi noget hyggelig lounge her. Lad os gå indenfor. En dejlig stue. Her har vi en åben pejs, og en bare super fint rum. Med plads til et større spisebord selvfølgelig også, så der er plads til andet. Så har vi en rigtig fin, funktionel køkken, hvor det faktisk har holdt sig rigtig fint, men naturligvis noget, vi gerne vil opdatere. De danskere kan jo godt lide det der med, at tingene er lidt mere åbne, så der er selvfølgelig noget med at få banket det her ned, så vi får lidt mere åbent køkken, og rigtig gerne denne her også, så man faktisk har sine gæster, som kan sidde og kigge lidt ind, mens man står og laver mad i sit dejlige køkken. Så har vi et fint gæstetoilet. Herude faktisk også med bad, og naturligvis også noget, vi kommer til at fuldt renovere. Det er lidt dejligt at have et toilet og bad faktisk i stueetagen også. Så går vi faktisk helt ned. Så kommer vi ned til en soveafdeling. Og herinde, der kommer vi til at lave plads til lidt pænere brygger, end hvad de har i dag, men det står super fint, og det er det vigtigste. Her kommer vi også til at lave ekstra køleskab, vaske og tørremaskine. Og så har vi bare nogle super fede værelser her. Med indbygget skabevæg, alle 3 og direkte udgang til poolen. Og en dejlig størrelse. Alle sammen selvfølgelig med store dobbeltsenge. Og så er der 2 af soveværelserne, der deles om et badeværelse og toilet. Også i rigtig pæn stand. Vi vil selvfølgelig sætte nogle nye vaskemøbler ind og andre lamper og opdatere det fuldstændig, men de der marokkanske fliser og sådan nogle ting, vi vil prøve at bevare, og dørene selvfølgelig også, måske med nogle andre greb. Fede indbygget skabe igen, og så har vi endnu et soveværelse, rigtig fint, super god størrelse, og med direkte udgang til poolområdet også. Og så har vi, hvad vi nok vil kalde master bedroom herinde med eget toilet og bad. Kommer selvfølgelig også til at blive opdateret. Og super stor dejlig plads til seng og sengebord og spejle og hvad ellers vi kommer til at lave hyggelige ting. Jeg er helt vild med lofterne, jeg synes de er rigtig fine. Og så har man selvfølgelig direkte udgang til poolområdet også og lounge, som vi skal ud og kigge på nu. Det er 19 grader i dag i januar måned. Lidt blæsende og lidt overskyet, men
dejligt vejr. Her kan man sætte et dejligt loungeområde også, med noget grill og et stort langbord og parasoller og nogle krukker, så det bliver rigtig hyggeligt. Og det er et rigtig dejligt svagt sted at sidde, samtidig med at man har aftensolen, som går ned herover. Her står solen op, man har den hele dagen. Og så har man en indgang til poolfolk og havemænd, der skal komme ind. Men det fede ved den her ejendom er, at man får rigtig, rigtig meget hus for pengene. Men man har ikke ligesom det der vedligehold, fordi der ikke er rigtig noget have. Så det står egentlig bare sig selv. Jeg tror, at nuværende ejer bruger det 1 uge om året, og det står egentlig bare. Det trænger bevares, men det er også super fint. Dejligt privat pool, super dejligt. Så er der selvfølgelig fuld havudsigt. Så både strand og hav. Det er også ret fint lavet med de her trapper, så kan man sidde og nyde solen og havudsigten. Så hvis man er interesseret, så skal man kontakte os med det samme, og så kan vi få arrangeret en fremvisning og mere.